God lørdag eftermiddag. Det er så dag 227, efter Rusland har invaderet og angrebet Ukraine. Jeg følger en masse ting på min Twitter-konto om Ukraine og retweeter mange ting. Men det her video er altså til YouTube, og jeg har reklamer på min YouTube-video. Det betyder, at man nok skal holde sig fra visse ting på YouTube, som kan støde folk. Jo. Så derfor kan jeg ikke begynde at, sende alle mulige hadefulde materiale ud mod Rusland og sådan noget på min YouTube-kanal. Min YouTube-kanal er heller ikke til det. Der er en vigtig bro mellem Rusland og Krimhalvøen, så sprunget i luften. Der er en masse videoer om det, og folk, der gør sjov med det, og Putin og alt det der. Det kan jeg altså ikke sende ud på min YouTube-kanal. Men det er så dag 227 nu. 227 nu. Rusland invaderede Ukraine den 24.2. De der tal der, det jo nok passer nok ikke. Men når cirka 60.000 soldater skulle være dræbt, men det kan også være halvdelen, det kan også være 20, det kan også være 30, det ved man jo ikke. Så alle de der mange hundrede fly og det der, så russerne har altså haft store tab. Den russiske præsident Putin har jo haft fødselsdag i går, 70 års fødselsdag. Jeg tror ikke, at der har væltet i hans indbakke og breve med tillykke med hans 40 års fødselsdag. Der er nok ikke så mange verdensledere, der har sendt til ham den. Så det består man jo nok. Ja. Så der har været sabotage på togsignalsystemet i Tyskland. Der er nogen, der har klippet to kabler over. Tyskland. Togtrafikken ramte sabotage. Togtrafikken mellem Danmark og Tyskland er lige nu ramt af omfattende fejl på signalsystemet. Der påvirker muligheden for at køre mellem de to lande. Kabelforbindelse, såkaldt GSMR-kabel, er blevet stjålet eller ødelagt. De er blevet klippet over to steder der. Til magasinet Spiegel siger kilder ind på politiet af kabler til DB's, altså Deutsche Bahns, det tyske Deutsche Bahns kommunikationsdag er blevet klippet over to steder. Så er der også en bro. Det er den der bro her. Nej, det er den der bro, jeg snakker om. Den bro mellem Krimhalvøen og Rusland er blevet ramt af missil. Så eksplosion rammer bro, der forbinder Rusland med Krim. Og men der er så også folketingsvalg i Danmark. Eksplosion rammer broen, der forbinder Rusland med Krim. Jeg er blevet ramt af en bombe, så hele min Twitter, de er oversvømmer med sådan nogle foto. Og foto, der gør grin med det der. Okay, en bilbombe har medført en voldsom brand. Russiske bombe, det er så ikke været bilbombe, den så ikke. Bilbomben eksploderede, satte 4-7 tankvogne, der med tog skulle til Krim. Så når det så er en bilbombe, så er der video, jeg tror det også er en missilangreb. Bruges til at føre forsyninger til frontlinjen. Men ja, der er så mange med andre måder, de kan få deres tropper og sådan ting. Det er sådan nogle fotos som de her, der florerer på min Twitter nu. Det er vejbro. Det er så en togbro, jeg ved det. Men der er så mange andre. De har altså transportfly og helikopter og både og alt muligt. De skal nok få de ting frem, de skal have der. Rusland er altså ikke sådan en lille herre nede i Afrika. Rusland er jo sådan en supermagt. Men
Næste er rapporter omkring, man jubler i Kiev. Nyheden om eksplosionen på Kerch, K-I-R-T-S og Kerchbroen, der forbinder Rusland og Kim, og var glade i den ukrainske hovedstad. Her i hovedstaden Kiev, hvor jeg lige nu er, der jubel over det her. Det er ingen tvivl om, det er en kæmpe sejr for ukrainerne. Hvis man kigger på sociale medier lige nu, svømmer det fuldstændigt over i post, vittigheder og memes om præsident Putin og broer, der brænder. Hvor jeg godt lagt mærke til, at det var Putins fødselsdag i går. Og det her bliver brugt til at sende en meget sarkastisk fødselsdagshilsen. Men det er alt det der, min Twitter-konto er fuld med det, der kan jeg altså ikke gøre. Og der står en indbygger på Krimhalvøen, det er den ukrainske halvø, der er blevet besat i 2014. De holder ikke kø til brændstof. Bilerne holder ikke kø til tankstationer. Der er nyheden. De er travlt med at tanke op her. Rusland vil starte genopbygning af Krimbroen i dag. De vil starte og genopbygge dag med det samme. Middagsoverblik. Ja, det er så den video, der viser eksplosionen af broen. Så det er det, men jeg har også gode nyheder. Mit liv, det er, at der er kommet en pæn lille chat, YouTube-penge kommer i slutningen af måneden. Små 4.000 kroner, næsten 3.900 kroner. Så jeg tror simpelthen, at jeg gemmer af alle pengene, det, fordi jeg har jo det der shopperkreditkort. Jeg har jo cola og alt muligt, jeg skal bruge. Så nu har jeg bare sat 3.500 gemmer. Jeg tror bare, jeg gemmer alle sammen, og så smider jeg lige en 100 kroner seddel eller 200 oveni af mine førtidspensionspenge. Eller faktisk 1.100. Ja, så kommer mine varmepenge også november 3, så jeg kan faktisk gemme 7.000 kroner. Og jeg har også lidt over 1.000 kroner. Det gør jeg bare, at jeg gemmer 8.000. Det vil jeg bare gemme 8.000 på min bankkonto i november. Og så har jeg 300-400 kroner tilbage. Men jeg har jo mad, ris og alt muligt. Der er jo 16 kilo ris her, og ravioli, bønner, jeg er nok kommet igennem november. Og også toiletpapir, køkkenruller og sådan. Der er også saftevand, der er 16 saftevand. 16 saftevand, og der er cola og sådan. Jeg tænkte på at bare lige sætte den frikadel over, så jeg ikke skal så lave en ny video. Men det kan jeg selvfølgelig også lave en, lige lave en ny video om. Men det er så min Ukraine-video.